Hej og velkommen til. Undskyld, min video kommer lidt sent ud i dag, men har haft lidt travlt. Jeg har haft så meget tålmodighed det ene eller andet. Der var der forskellige ting. Men tænkte jeg lige, vi fortæller lidt om min skolegang. Jeg gik jo i skole, jeg har gået i skole i 9 klasser, sådan cirka. Men har egentlig ikke lært ret meget. De første lang tid, der gik jeg i skole på mange forskellige skoler. Den sidste, den anden sidste, det var Skærbæk. Hvor de heller ikke kunne styre, de kunne simpelthen ikke styre mig på mange skoler. Jeg havde sådan en knogerne af en eller anden slags, jeg kunne lave. Så blev de bange for mig. Men så fra jeg tror, det var den 11 år. Det var 15 år siden. Nu her. Knap 15 år siden. Der startede jeg så på en skole i Stævlet. Skolen ved stadion. I Herstlev, hørte vi ind under, så var vi Stævlet afdelingen. Hvor vi Men der var 5 drenge, og så hørte de her 7 dage, men dengang var vi 5 drenge, der var ude på den lille gård, hvor vi gik i skole. Der var sådan en gang med en nedlagt gård, hvor der var værksted, og der var, vi kørte motocross og video. Så var der 2 timer skolegang, og 2 timers praktisk arbejde, og vi så lavede forskellige ting. Og det var så med bare fedt. Fordi også fordi, at de kørte det system, at hvis vi ikke lige kunne finde ud af, hvorfor vi skulle lægge 2 og 2 sammen, for hvad så man skulle bruge der 2 plus 2 til, så gik vi ud og lavede et fuglehus på 4 meter i diameter, sådan sådan. Så kunne man lige pludselig sige, at det er derfor, man skal kunne lægge 2 og 2 sammen, fordi så skal man på den måde lidt brænde ud, hvor mange præger vi skal bruge til at få en fuglehus på 4x4, eller sådan, misforstå mig ret. Det var sådan en fin lille gård, som I kan se på billedet her. Så. Og det lå lige ned til vandet. Jeg kan huske, vi havde akvarium et par gange, hvor vi sådan talte på et akvarium. Hvor vi lavede alt, hvor vi havde det sjovt med. Så hvor vi havde fisk i en, sådan en kort periode, så havde vi fisk i en saltvandsakvarium og sådan noget. Der gik træning hver anden torsdag. Det var sgu bare en fed tid. På en god måde. Jeg fik lært noget. Samtidig med det var fedt, så lærte man noget hele tiden. Altså, jeg vil sige, med dansk er de aldrig blevet helt vildt gode til at lære mig. Det er jeg aldrig fascineret lidt, men de tror også, jeg var blindt. Men matematik kunne jeg en del, dengang jeg gik ud af skolen. Der går jeg sagtens lægge 2 og 2 sammen, da jeg gik ud af skolen. Om jeg kan det i dag, det er så spørgsmålet. Men jeg tænker, det var alt for i dag. Nu har jeg lært lidt om min skole. Så hvis I kunne lide videoen, så like den rigtig gerne. Abonner rigtig gerne på min kanal. Husk den lille klokke ved siden af. Ellers så ses vi bare i min næste video. Ses!